ESG, det er en samlet betegnelse for de områder, som I kan eller skal arbejde med, når I arbejder med bæredygtighed. Grunden til, at vi taler meget om ESG lige nu, det er fordi EU har lavet et direktiv for bæredygtighedsrapportering, der handler om, hvordan virksomheder skal rapportere på deres arbejde med bæredygtighed og et sæt standarder, der hører til. E'et, det står for Environmental, og det handler om virksomhedens aftryk på klima og miljø. Under E'et, der skal I arbejde med, eller kan I arbejde med, at rapportere på emner som CO2-aftryk, hvor meget affald I genererer, vandforbrug og cirkulær økonomi. S'et, det står for Social, det handler om medarbejdere, både virksomhedens egne medarbejdere, men også medarbejdere i hele værdikæden, altså hos jeres leverandører og hos jeres kunder. De temaer, der kan knytte sig til S'et, det er sådan noget som diversitet, arbejdstagerrettigheder og medarbejdernes sociale sikring. G'et, det står for governance, og det handler om god forretningsskik, altså hvordan driver man en ansvarlig forretning, hvad er det for nogle værdier, man arbejder med. Og det, man kan rapportere på under G'et, det kan være, hvordan man har fordelt roller og ansvar i forhold til virksomhedens arbejde med bæredygtighed, hvordan man forebygger og bekæmper korruption, hvis man har en whistleblower-ordning. Det kan være en rigtig god idé at arbejde med alle eller nogle af temaerne under ESG, uanset om man er omfattet af direktivet for bæredygtighedsrapportering eller ej. Det kan give gode indsigter, der kan bruges til forretningsudvikling, men det kan også styrke jeres konkurrencekraft over for jeres kunder. Det kan give bedre og billigere adgang til finansiering, og mange medarbejdere vil også være interesserede i, hvordan I arbejder med det.